It's always been known throughout the course of history, Jews are soft targets. En israelsk film om antisemitisme har fået gryden i kog herhjemme. DR2 har værget sig ved at vise filmen, det påstår filmbladet Ekko. Vi ser på, hvad der er op og ned i sagen sammen med DR2's kanalchef Arne Notkin og filmbladet Ekkos chefredaktør Claus Christensen. Velkommen. Det har taget over et år, men på tirsdag sker det så. Vores kanal her viser nemlig den omdiskuterede israelske dokumentarfilm Defamation, der på dansk bedst kan oversættes med bagvaskelse eller æreskrænkelse. Being an Israeli Jew, I have never experienced anti-Semitism myself, but it's a phrase that always seems to be in the air. Ja, så lød det altså fra filmens instruktør, israeleren Yoav Shamir. Shamir stiller spørgsmålstegn ved den jødiske selvforståelse, ved antisemitismen og ved den indflydelsesrige amerikansk-jødiske organisation Anti-Defamation League, der modtager i omegnen af $70 millioner for at bekæmpe antisemitisme. Shamirs dokumentar har vakt opsigt på mange filmfestivaler og vundet adskillige priser, blandt andet for bedste research på den internationale dokumentarfilmfestival i Tel Aviv. Men det er også en film, der har givet anledning til stor ståhej herhjemme. Filmmagasinet Ekko har flere gange mere end antydet, at chefen for denne kanal, Arne Notkin, i første omgang slet ikke vil vise filmen, fordi han selv har jødisk baggrund, og fordi filmen forholder sig kritisk til antisemitisme. Inden vi tager hul på den debat, skal vi lige se yderligere et klip. Three words seem to appear over and over again. Holocaust, Nazi, anti-Semitism. Living in a country that was founded to give the Jewish people a safe place to live in, I found this really disturbing, so I decided I wanted to learn more about the subject. Ja, og så velkommen til vores to sidste gæster i aften. Claus Christensen, redaktør af filmmagasinet Ekko, som ligger her, og Arne Notkin, øverste chef på kanalen DR2. Notkin, hvorfor har vores kanal haft så store forbehold mod at vise Defamation? Vi har ikke haft store forbehold over for at vise Defamation. Det vi har ønsket, det er at vise Defamation som led i et tema med andre film om antisemitisme. Det viser sig bare ganske svært at få fat i de film, fordi der er nemlig ikke lavet så mange. Og en af dem havde vi ganske store problemer med at få rettighederne til, og den anden viste sig desværre ikke at kunne blive færdig. Nu er det en debat med ret mange følelser. Du og jeg, skal jeg lige sige, havde også et lille skænderi inden udsendelsen her, fordi der er mange misforståelser, siger du, og du mener blandt andet, at vi har misforstået noget. Altså, det der dog har været fremme, det er, at du har udtalt, at der er en præmis, som ikke er opfyldt. Kan du lige uddybe, hvad det er for en præmis? Jamen, det er jo, når Yoav Shamir siger, at han vil undersøge antisemitismen, og så vælger at bruge en metode, der består i, han spørger en amerikansk organisation om at finde eksempler på antisemitisme i de 3 eller 4 uger, han har haft til at optage, og der siger han, der er ikke nogen eksempler på det, ergo eksisterer antisemitismen ikke. Og det er jo modstrid til, hvad vi i øvrigt ved. Ikke? Okay. Så den præmis skal bare være klar. Han har ikke undersøgt Mellemøsten, han har ikke undersøgt Europa, han har været i USA. Okay. Claus Christensen, du og Ekko ser, kan man godt sige, med stor alvor på sagen, og da vi talte sammen tidligere i dag, sagde du også, at du mener, præmissen i den grad er overholdt i filmen, som jeg har her. Kan du komme ind på, hvad er det alvorlige ved sagen? Hvorfor har I gjort så meget ud af den, som tilfældet er? Jamen, fordi det er en film, som har vundet en masse priser. Den har været på 34 festivaler, den er købt af 11 tv-stationer, den er også blevet vist i Israel, og det er en film, som har fået god kritik. Og så undrer vi os over, at efter næsten 2 år, at den her film så stadigvæk ikke er blevet vist på DR2. Og så begyndte vi så at bore i sagen, og så snakkede jeg med Arne Notkin, og så kom det jo frem, at der stadig ikke var taget en beslutning. Man tøvede stadig med at vise den. Det passer ikke. Det jeg sagde til dig var, at vi vil med meget stor sandsynlighed vise filmen. Jeg sagde til dig ovenikøbet, at da jeg havde set filmen, sagde jeg, at den kan vi sagtens vise. Du valgte bare ikke at citere mig. Det du gjorde, det var, at du mistænkeliggjorde mig, fordi jeg er jøde. Overhovedet ikke. Altså det er jo det, du sidder og gør nu, det er jo lige præcis det, den her film handler om, når man sætter spørgsmålstegn. Vi kan, i ytringsfrihedens navn kan vi kritisere alt, alle tænkelige holdninger. Men i det øjeblik, man kritiserer jødiske forhold, nævner det israelske forhold, så trækkes det antisemitiske kort. Og det er lige præcis det, film handler om. Det stopper alt debat, og så er man ligesom stemplet, og det er lige præcis det, du gør nu. Jamen, du har ikke nogen dokumentation overhovedet. Du påstår, at DR2 ikke har ville vise filmen. Det passer ikke. Og så nævner du, at jeg er jøde i den sammenhæng. Du beskylder mig for at skævvride DR2. Og det er en alvorlig beskyldning, som du ikke kan dokumentere, og der er intet som helst om. Du skriver, Christensen, i en leder, at mistanken melder sig, at det er
som du selv er inde på, at det er Notkins tilhørsforhold til Mosaisk Trosamfund og hans fortid som formand for Dansk Zionistforbund, der er den anstødssten, som har fået DR2 til at lægge filmen fra sig. Det er jo også et interessant udsagn, men det er jo motivtolkning, kan man roligt sige. Hvad er dit bevis for den her sammenhæng? Jeg kan ikke fremlægge et beviset for det, men det er da jo alligevel tankevækkende, at denne her film igennem så lang tid er blevet syltet, og så synes jeg, det er jo tankevækkende, at man netop med det her ikke må nævne sådan et forhold. Forestil jer, at det var et politisk parti, det var en politisk artikel, der var skrevet, som man synes var mærkelig, så måtte man ikke nævne, at den pågældende journalist eller redaktør var medlem af et parti. Det synes jeg kan sammenstilles med. Arne Notkin har jo selv været meget frem i skoene med hensyn til de røde lejesvende. Jeg synes, det her er fuldstændig tilsvarende de røde lejesvende. Arne Notkin er en zionistisk lejesvend i den her sammenhæng? Ja, jeg påstår ikke her nu, men jeg synes, at det er alligevel interessant at sige, når Arne Notkin står fuldstændig isoleret i den her sag, anmelder festivaler osv., så er det da interessant at se. Jeg ved ikke, hvor jeg står isoleret. Jeg har ikke udtalt mig om, det er en dårlig film. Jeg har sagt, det er en smadret god film. Jeg synes, det er en meget interessant film. Der er nogle problemer i den. Det, jeg noterer mig bare, det er jo, at det, du gør ved at mistænkeliggøre mig. Jeg har opbakning fra min ledelse. Jeg er vant til at blive angrebet af nazistiske hjemmesider, antisemitiske hjemmesider. Jeg kan tåle det. Men det, der er problemet med det, når du rejser den slags ting, det er jo, vi har ansat palæstinensiske studieværter, eller studieværter med palæstinensisk baggrund. Skal de ikke kunne fortælle nyhedshistorier om Palæstina eller om Israel? Bliver de så inhabile i den sag? Skal de være under evig mistanke? Fordi hvis du så havde noget at have det i, hvis du havde nogle beviser, hvis du havde noget dokumentation, så kunne det være interessant. Men det har du ikke. Du har kun mistænkeliggørelsen. Og når du så ovenikøbet begynder at undersøge, om en af mine ansatte også skulle være i familie med en jøde, så er det, jeg bliver meget, meget betænkelig ved dit ærne. Det må jeg afvise. Altså, det her er en sag, der handler om, at denne her film er blevet syltet igennem så lang tid. Vi har jo kilder på denne her historie. Det er jo også sådan, jeg ikke sidder og afslører mine kilder her. Du har ingen kilder. Jeg kan sige, må jeg lige få lov til at tale færdig? Altså, i 2008, der bliver denne her film, i første gennemklip sender man det til finansiørerne. Der er 6 af dem. 5 af dem reagerer med kommentarer. 1 af dem reagerer ikke. Det er DR2. I 2009 august bliver filmen så sendt til DR2. Den danske koproducent får ingenting at vide. Der kommer ingen feedback, ingenting. 3 dage efter, at det ikke har taget den her sag op, så kommer den første officielle feedback på DR2. Det synes jeg altså taler rimelig meget for sig selv. Så du mener, det er et pres, som har fået Notkin til at give sig? Men der kan jeg bare dokumentere, at jeg har ikke været DR2-redaktør på den, men DR2's redaktør har mødt Yoav Shamir i Sheffield i oktober 2010. Og havde en dialog med ham om, hvordan vi skulle behandle filmen. Så du er helt galt afmarcheret. Jeg ved ikke, hvilke kilder du har, men de er forkerte. Det, som gør mig bekymret, det er, at Ekko jo udgives eller ejes af Dansklærerforeningen og betales med offentlige støttekroner. Og det, der gør mig bekymret, det er, at den slags angreb kommer fra den side. Fordi ser du det som et antisemitisk angreb? Jeg er ikke vant. Når uden grund mine motiver fortolkes som om, jeg handler ud fra et jødisk synspunkt, så indskriver de sig i en tradition, hvor jøder bliver beskyldt for at skævvride medierne. Der skal lige spørge Christensen, du vil aldrig mistænkeliggøre, hvis man skal bruge det ord, en programredaktør med en kristen baggrund for at handle ud fra et jesuitisk motiv, eller et lutheransk, er det jo mere relevant her i landet. Altså, hvorfor præcis bringe det jødiske ind her? Det generer, ophidser og sover en del. Fordi Arne Notkin også tidligere jo har været ude at sige, at antisemitismen er stigende og så videre, har personligt engageret sig så meget i den sag. Det har været citeret i Politikken Men meget apropos Christensen, altså fordi nu var vi også inde på præmissen for filmen. Altså der er jo registreret rundt omkring, blandt andet fra officiel EU-side, en stigning i antisemitismen i Europa. Det er ikke med i den her i øvrigt på mange måder fremragende film. Synes du så, at du siger selv, at den fremragende? Ja, det synes jeg, det er en særdeles interessant personlig film.
hvorfor kan DR2 så ikke vise den? Og det gør vi jo næste uge. Hvorfor har DR2 brug for at sætte skilt op, eller advare seerne, eller hvad det nu er, sætte den ind i en sammenhæng? Prøv at høre her, I sender altså 50 minutter om 2. verdenskrig hver dag i gennemsnit. I sender 45 timers om Israels historie, jødernes historie. Her har vi tale om 91 minutter fra en selvkritisk jøde, en kunstnerisk anerkendt film. Hvorfor kan den ikke bare vises? Ja, det er da et godt spørgsmål. Hvorfor skal der et hvad kan man sige, slags advarselsskilt på? Hvorfor skal den garneres med en anden dokumentarfilm? Jamen, altså, om antisemitisme. Der er 2 spørgsmål i det her, Adam. Jeg tager det ene først. Det er vigtigt for os, at vi skal have klare præmisser. De kontrakter, vi indgår med seerne, de skal være lysende klare. Og derfor har vi også for eksempel på en meget berømmet film, Anders Østergaards Burma Vidya, insisteret på, at filmen skulle indlede med at offentliggøre, at der var tale om rekonstruktioner. Det sker ikke ved alle de festivaler, hvor filmen har været vist. Så der er fortilfælde, siger du? Så der er fortilfælde. Det er helt normalt. DR's praksis er stærkere og strengere end mange festivaler. Altså, det er det ene. Det andet er, at du så spurgte mig om, det er, hvorfor skal vi have den i sammenhæng? Det er jo ikke usædvanligt, at DR2 bringer temaer. Altså, vi har haft temaer om kvinder i Mellemøsten, vi har haft dokumentarer om Afrika, vi har haft temaer om demokrati. Så det er helt almindelig praksis, så hvorfor skulle vi ikke have det her? Det er jo sådan, at en dokumentarfilm kan kun fortælle en afgrænset del af virkeligheden. Derfor bringer vi gerne flere. En sidste replik her. Jamen altså, jeg vil sige, at hvis det havde været Lene Riefenstahls nazi-Hitler-hyldest Triumf des Willens, så vil jeg sige, så havde vi nok haft brug for en introduktion. Men her taler vi altså om en moderne dokumentarfilm, som er blevet vist i en række festivaler, række tv-stationer, uden nogen som helst advarsel. Så er det dog besynderligt, at netop lige her skal den komme. Og der kan jeg jo i hvert fald så, udover at sige tak til jer to, Arne Notkin og Claus Christensen, tilføje, at filmen her, Defamation, den ses i den her lille indpakning, den er altså at se her på kanalen på tirsdag. Dermed er vi kommet til vejs ende, men